lige hurtigt kort, inden vi begynder. YouTube har valgt at deaktivere mange kommentarer, flere millioner vis af videoer ramt af det her deaktivering af kommentarer og løsårs. Og min kanal er som ramt så hårdt, at de valgte at deaktivere alle kommentarer fra alle mine videoer, så det er ikke muligt at kommentere på nogen videoer overhovedet. Det er gjort med formålet af, at man skal stoppe børnelokker og sådan noget fis. Og jeg er jo den sygeste børnelokker, og jeg er fucking selv et barn. Come on, YouTube. Gå med min Discord, hvis I gerne vil læse mere om det her. Jeg har lavet en tråd, der hedder kommentarer med videoen. Du tager kuglen der, hvad så har man? Håndtegn! Hvad? Du tager kuglen hårdt der, ligesom. Jo da. Hvad? Hvorfor er det lyserødt, mand? Er der sådan, Det er da heller ikke lyserødt. Det er sgu da pisse lyserødt. Det er sgu da pink. Hvad er forskellen? Stor. Nej, men hvorfor er det pinkt? Fordi... Det er totalt cool, sådan. Er du til mænd og sådan noget? Nope. Jeg er ikke så god til engelsk, var det ja eller nej? Nej. Nej, hvorfor ikke? Fordi det er jeg ikke. Jeg kender altså ret flink gut, der godt kunne lide, tror jeg. Jeg siger nej, men nej tak. Eller? Ja, okay, fair nok, men Men han er ret sød, og han har sådan blot slips. Nej tak. Hvorfor har du en lille farve i dit hår? Fordi... Boss. Anders, jeg har en kæreste til dig her. En kæreste til mig? Ja, det er noget tilbud, hva'? Det er lige noget til dig, det der. Jeg leder efter en, der hedder Bjørn, tror jeg vist. Han var yderst fræk. Jeg kan godt være din Bjørn, wow. Ja, det er sgu nok ikke bare. Ja, okay, fair nok. Du ved, jeg er jo en af de der store muskelmænd, du ved. Jeg ved ikke, om du har hørt om dem her, sådan lidt. Ja, du kan godt se de her, hva'? Træner du meget? Jeg træner sådan cirka hver dag, du ved. Prøv at se hans biceps. Og jeg prøver at se min biceps. Jeg har begge ting. Er det så rigtigt, du har en lille tissemand? En lille tissemand? Ja. Den er i hvert fald ikke særlig stor, den går lidt inde i også faktisk. Det er også ubehageligt. I skal lige lukke jeres ører forresten. Dimitri, kan du ikke lige tage ham der med over? Det er fordi, jeg er i gang med at få mig en ny kæreste, kan I godt se. Nå, hej kæreste, hvad hedder du så? Jeg hedder Ida, hvad hedder du? Jeg hedder Anders Benilla. Ida, du ser godt nok lidt gammel ud. Ej, så gammel er jeg altså heller ikke. Hvor gammel er du, Ivan? 52. 52, hold da op. 52 år ung. 52 år gammel. Nej, jeg er ikke gammel. Nej, okay, men det er så i orden. Så 52 år ung. Ja. Hvad med dig? Jeg er ikke 52 år ung. Jeg er 52 år billig. Hvad? Han vil gerne have sex med dig, det er hvad han siger. Ja, det er fordi alle dem på min skole, de driller mig med, jeg er jomfru, og så har jeg sådan lidt, okay, men jeg vil gerne vise dem, jeg ikke er, du ved. Jeg vil gerne lige vise dem, hvordan man gør, du ved, det der med hånden, du ved. Du ved sådan her, lige at gøre sådan her med hånden. Hvad går det der ud på derovre? Jeg ved heller ikke, Vinker de bare til damer? Undskyld mig, men her, Belinda, hvor gammel er du? Altså, jeg er 18 år gammel, du ved. Ja, så er du lidt sen ude, hva'? Lidt sen? Hvorfor siger du sådan? Hvor gammel var du første gang? Første gang? 13,5 i min onkels kælder. Nå, det lyder det ikke særlig. Jeg skal tænke på, hun kommer fra Kina. Undskyld mig, men jeg kommer faktisk ikke fra Kina. Hvor kommer du så fra? Uganda. Ja, det... Altså, hvorfor synes du, at det er sjovt, at hun kommer fra Uganda? Det kan jeg ikke se, det sjovt. Fordi han er mere eller mindre racist. Hvor ligner kineser? Ja, det mindste ligner ikke en fucking Iron Man, yes? Jeg leder ikke en fucking Iron Man. Det kan være, det har jo faktisk siges, at hvis engelsk mor og far, de er taget til, hvor var det, du ser, var det Indonesien? Uganda? Ja, hvis ens forældre er taget med en til Uganda, for at føde en, så er man faktisk fra Uganda. Fordi det land, man er født i. Det er rigtigt, ja. Det er sådan, biologi... Ja, det er sådan, det fungerer. Ja. Er det rigtigt? Er det ikke noget galt med en stemme nogle gange? Au. Au, Peter, au, for au, hvorfor vælter du os alle sammen? Det er de fejre, du kan mig tidligere i dag. Det var det, man fucking svage drikker, mand. Altså, grønlænderen her, hun er rigtig god til at drikke bajer, tror jeg. Hun er sgu da vant til det.
Jeg er altså guldel. Altså, noget måde, jeg kalder dig grønlænder? Ja, det har jeg faktisk. Nå, okay. Hvad må jeg så kalde dig? Nu skal du tænke på, at grønlænder, de er alt for hisse, ikke? Jamen, hun er ikke også meget sur, hende her. Jo, ikke helt. Jeg tror faktisk ikke, hun er en dame. Hendes stemme, den ændrer sig lidt. Altså, nogle gange sådan helt lys. Og så bliver den bare sådan her, mand. Det er fordi, jamen, jeg lider af en sygdom. Det kan jeg også godt. Jeg kan godt lyde som Sofie. Hej, altså, min navn er Sofie. Skal vi ikke ned til garagen og køre? Altså, så kan jeg også godt lyde. Altså, det er bare Sofie. Hvem er Sofie? Ja, okay. Fordi det er sådan en trælsing, der bliver ved med. Det er klamyt, ja. Ja, hun bliver ved med at følge efter mig. Så hun engang havde haft Dimitris tissemand i munden. Det var mega ulækkert. Ja, det var lidt uheldigt. Ja. Og hvorfor boller du så ikke bare hende? Hun er klamyt, ja. Klamyt, ja. Jamen, så må du bruge en kondom. Hvad? Du skal ikke sidde og lære Anders om sådan nogle ting der. Om hvad? Jamen, han har vel følge med i folkeskolen, eller hvad det hedder. Nej, han er jo ikke gået i folkeskole. Det var alt for klogt til. Jeg har faktisk været en af de klogeste i hele verden. Ved du, Anders, jeg har faktisk din pels der, når det, du gang bliver så heldig. Og... Okay, ja. Og det lyder spændende. Det lyder spændende. Hvad har du på? Okay. Det hedder Viagra. Yes. Hej med dig, doktor. Hov. Det kan godt være det der med stemme, du siger. Jamen, du er godt nok meget mørk. Hej. Altså, jeg tror, at det er trans, det der. Ja, jeg er trans, skyld. Ja, jeg har også sådan i gang med at score en 52-årig dame. Og hun har en tissemand. Ja, rigtigt. De point til Anders. Hun er i gang med at tage en masse testosteron eller steroider, eller hvad det hedder, for at virke. Jeg tager rigtig, rigtig meget kokain. Okay. Anders, jeg kan så sige, at du skal ikke være sammen med hende her. Hun er rigtig langt væk på stoffer og alt muligt. Det må hun nok godt. Er du langt væk på stoffer? Hver dag. 8-14, og så holder jeg en pause fra 14-15, spiser lidt mad, og så 15-20, der spiller jeg igen. Og så plejer jeg for lidt søvn på fortovet. Nå, er det ikke koldt? Ja, men ikke når du er høj, så er det dejligt varmt. Hun er jo hjemløs. Når du er høj, ja. jeg er jo højere end dig, er jeg ikke? Jamen, på den måde høj, flyvende. Altså, jeg tror, jeg er den højeste. Anders, nu skal du høre her. Jeg er ked af at sige det til dig, Anders, men har du tørret din hånd med din hånd? Ej, det er nogen sætten, Anders. Det er også lige meget. Puha. Anders, min tissemand er større end din tissemand. Og den er også større end Iron Man tissemand, og ham der bøsen derovre. Jeg er bestemt ikke bøse. Så fik han en trøje på. Dræb hende. Altså, jeg tror ikke, du tør. Altså, men du er 52 år, du har langt liv at leve endnu, ikke hva'? Ja. Og så er jeg politimand, okay, kom, jeg er politimand, og du skal arresteres nu, kom. Ja, du skal ind. Smid ind i håndjern og alt muligt. Ja. Det lyder godt nok kinky, hva'? Kommer der endnu en bøse, hold kæft, hvor fedt. Se, så gør man sådan her, jeg er den sejeste, stærkeste i hele verden, faktisk. Og sgu mig, men hvad sker der for skægget, mand? Ja, det ved jeg ikke, hvad sker der for dit skæg? Jeg har sgu ikke noget, jeg har lige bedret mig. Nå. Der er bare skægstubene, man kan se. Nej, det er fordi, at jeg har sådan et en fetish for gedeskæg. Nej, det har jeg også. Ham der, han har tisse i skægget. Har du set det? Ja, han er fandme grim. Måske er han også bøsse. Der er godt nok mange homoseksuelle i den her by her. Ja. Ja, præcis. Men Pablo, hun er din. Ja, nej, jeg tror, du må gerne beholde hende. Nej. Altså, du må gerne få et lille stykke i det. I er meget flink. Altså, og der er kamp om det, smukke damer. Du lyder godt nok som en, jeg kender, hva'? Hendes hud ligner elefanthud, så ja, ellers tak. Ja, det kan være, du kender min familie. Hvad, har du en familie, der hedder Heino? Ja. Du er sgu en fræk en, Ida. Goddag med dig. Du er lige min type, faktisk. Det virker bare som om, at Heino og jeg, det skulle bare være os to for altid. Skal vi to ikke gå om bagved alene? Ja, hvor er det? Ej, det har altid drømt om sådan noget. Heino, han har været... Ja, jeg hedder Heino, også kaldet svenskerhår. Jeg så der bare... Jeg så der bare hans skuldhår. Jeg så det så meget. Ej.
det var godt, du er. Tak skal du have. Du må have det rigtig godt, Ida. Ja, hej. Siden den dag, så har jeg bare ikke set ham. Hej nu. Jeg savner dig.